Hvad laver du i pigernes omklædning? Så! Ingenting. Asfal, du må skynde dig at komme. Frisse låst ind på toilettet. Fritz! Fritz, luk op, det er Freddy. Fritz, hvad er der sket med dig? Hvem fanden har gjort det her? Hvem har gjort det? Jeg bliver nødt til at gå til team nu. Ellers så bliver jeg sendt op på kontoret. Hvem har gjort det her? Han har været inde hos inspektøren.